Så skal vi læse Harry Potter. Igen, De Vises Sten. Og vi er nået til kapitel 5. Og vi skal høre om Diagonalstræde. Harry vågnede tidligt den næste morgen. Selvom han fornemmede, at det allerede var lyst, holdt han øjnene lukket. Det var en drøm, sagde han bestemt til sig selv. Jeg drømte, at en kæmpe ved navn Hagrid kom for at fortælle mig, at jeg skulle på en skole for troldmænd. Når jeg åbner øjnene, vil jeg være hjemme i pulterummet. Der lød en høj banken. Og det er tante Petunia, der banker på døren, tænkte Harry. Men han åbnede stadigvæk ikke sine øjne. Det havde været en virkelig god drøm. Bang, bang, bang! Ja, ja, mumlede Harry. Jeg står op nu. Han satte sig op, og Hagrids tunge frakke gled af ham. Hytten var oplyst af solens stråler. Stormen var drevet over. Hagrid selv sov på den sammensunkne sofa, og en lille ugle bankede sine klør mod vinduet. Den holdt en avis i næbbet. Harry kom hurtigt på benene. Han var så glad, at det føltes som at have en stor ballon i maven. Han skyndte sig over til vinduet og åbnede det. Uglen strøg ind og smed avisen oven på Hagrid, som ikke vågnede ved det. Så baskede uglen ned på gulvet og begyndte at angribe Hagrids frakke. Hov, lad være med det. Harry forsøgte at vifte uglen væk, men den snappede vildt efter ham og vedblev at trampe og flå i jakken. Hagrid, råbte Harry højt. Der er en ugle. Betal ham, grøntede Hagrid fra sofaen. Hvad? Han vil have sin betaling for at levere avisen. Kig i lommerne. Hagrids frakke synes ikke at bestå af andet end lommer. De var fulde af nøglebunder, snore, havl til en luftbøsse, mintpastiller, teposer. Og endelig fandt Harry en håndfuld mærkelige mønter. Giv ham 5 knut, sagde Hagrid søvnigt. Knut? Ja, de små kovermønter. Harry fandt 5 små kovermønter, og uglen strakte sit ben frem, så han kunne putte min lille læderpung, der var fastgjort der. Så fløj den ud gennem det åbne vindue. Hagrid skabte højlydt og strakte sig. Vi må se at komme afsted, Harry. Vi får travlt. Vi skal til London og købe alle de nye skoleting. Harry stod og ventede i troldmandsmønterne i hånden, mens han betragtede dem. Han var kommet til at tænke på noget, der punkterede den glade ballonfølelse i maven. Hagrid? Sagde Hagrid i færd med at trække sine store støvler på. Jeg har altså ikke nogen penge. Og du hørte selv, hvad onkel Vernon sagde i aftes. Han nægter at betale for, at jeg skal lære tryllekunster. Det skal du slet ikke bekymre dig om, sagde Hagrid, i det han rejste sig og kradsede sig i håret. Tror du måske, at dine forældre har efterladt dig uden en skæv? Men deres hus blev jo ødelagt. De opbevarede ikke deres guld i huset, knægt. Men vi skal altså til Gringotts først. Troldmandsbanken. Snup dig en pølse. Det smager ikke så ille, når de er kolde. Og jeg vil heller ikke sige nej til en bid af din fødselsdagskage, hvis jeg må få lov. Har troldmænd banker? Kun den ene, Grinskot. Den bliver drevet af nisser. Harry tabte en pølsebid, han var ved at fortære. Nisser? Ja. Og enhver, der prøver at røve dem, vil komme til at fortryde det bittert. Det kan jeg godt sige dig. Man skal aldrig lægge sig ud med nisserne. Grinskot er det sikreste sted i verden. Man kan opbevare sine værdier, bortset fra Hogwarts måske. Ja. Faktisk har jeg i forvejen et ærne i Grinskot. For Dumbledore altså. Det har noget med Hogwarts affære at gøre. Hagrid pustede sig stolt op. Han beder mig altid om at ordne de vigtigste sager. At hente dig. At hente ting og sager fra Grinskot. Han ved, at han kan stole på mig, ser du. Nå, er du klar? Så kom med. Harry fulgte med Hagrid ud på klippen.
Himlen var skyfri og havde glimtede i sollyset. Båden, som onkel Vernon havde lejet, lå der stadig, men der var en del i vand i bunden efter stormvejret. "Hvordan kom du herud?" spurgte Harry og så sig omkring efter endnu en båd. "Jeg fløj," sagde Hagrid. "Fløj?" "Ja. Men vi tager tilbage i den her. Jeg fik besked på ikke at bruge magi, når jeg havde fået fat i dig." Så gik de ombord i båden. Harry stirrede på Hagrid og forsøgte at forestille sig, hvordan kæmpen dog bar sig ad med at flyve. "Men det er næsten synd og skam, at vi skal ro, synes jeg," bemærkede Hagrid, og sendte Harry et af sit skæve sideblik. "Hvis nu jeg sætter lidt fod i tingene, siger det du ikke til nogen på Hogwarts, vel?" "Selvfølgelig ikke," sagde Harry, der ikke kunne vente med at se lidt mere magi. Hagrid trak den lyserøde paraply frem igen, bankede den 2 gange mod bådens side, og afsted gik det mod land. "Hvorfor skal man ikke prøve at røve Gringotts?" spurgte Harry. "Besværgelser, trylleformular," sagde Hagrid, og foldede sin avis ud, mens han talte. "Man siger, at der findes en drage, som bevogter bankboksene, og så skal man endda først finde vej frem til dem. Gringotts-banken strækker sig i 100 af mil under London, forstår du. Den ligger dybt nede i undergrunden. Du ville dø af sult, hvis du selv skulle finde ud, efter det måske var lykkedes dig at få fingrene i et eller andet." Harry sad og grublede lidt over det, men Hagrid læste sin avis. Profettidene. Harry havde lært fra onkel Vernon, at folk gerne ville være i fred, når de læste avis. Men det var noget svært at tie stille. Han havde aldrig haft så meget at spørge om i hele sit liv. "Ministeriet for magi skaber som sædvanlig forvirring og rod," mumlede Hagrid og bladrede. "Findes der virkelig et ministerium for magi?" spurgte Harry uvilkårligt. "Selvfølgelig," sagde Hagrid. "De vil have Dumbledore som minister, men han vil ikke forlade Hogwarts. Derfor hyrede de gamle Cornelius Fudge til jobbet." "Et rigtig fjummerhoved. Han bombarderer Dumbledore med ugler hver eneste dag for at bede om råd i alle mulige sager." "Men hvad laver sådan et ministerium egentlig?" "Jo, ser du. Ministeriets fornemmeste opgave er at sørge for, at moglerne ikke finder ud af, at der findes hekse og troldmænd overalt i landet." "Hvorfor det?" "Hvorfor? Du store kineser, Harry. Alle vil jo forsøge at skaffe sig magiske løsninger på et hvert problem. Nej, du, det er bedst, at ingen kender til os." Nu slog båden blødt mod kajen. Hagrid foldede sin avis sammen, og de steg op ad stentrappen til gaden. De forbipasserende stirrede på Hagrid, da de spacerede gennem den lille by til stationen. Harry kunne ikke bebrejde dem. Ikke blot var Hagrid dobbelt så høj som alle andre, han blev også ved med at pege på helt almindelige ting, som for eksempel pakometere. Med udbrud som: "Se, Harry, hvad mener du om det? Sikke dog de mokler kan finde på, hva?" "Hagrid," sagde Harry forpustet, fordi han måtte løbe for at følge med. "Sagde du ikke, at der findes drager i Gringotts-banken?" "Jo, det siges jo," svarede Hagrid. "For dælen. Hvor ville jeg gerne have en drage." "Vil du virkelig?" "Jeg har ønsket mig en, siden jeg var dreng. Nå, men nu er vi her." De var nået frem til stationen. Der gik et tog mod London 5 minutter senere. Hagrid, der ikke forstod sig på moglerpenge, som han kaldte dem, gav sedlerne til Harry, så han kunne købe billetter. Folk stirrede som gale, da de steg på toget. Hagrid fyldte 2 sæder og var travlt optaget af at strikke noget, der lignede et kanariegult cirkustelt. "Har du stadig brevet, Harry?" sagde han og gav sig til at tælle masker. Harry tog pergamentkonvolutten op af lommen. "Godt," sagde Hagrid. "Det skulle indeholde en liste over, hvad du behøver." Harry foldede et vedlagt stykke papir ud.
Det havde han ikke lagt mærke til i aftes, da han modtog brevet. Han læste. Hogwarts skole for heksekunster og troldmandskab. Uniform. Førsteårselever skal bruge 1. 3 almindelige arbejdskapper, sorte. 2. En almindelig spids hat, sort til dagsbrug. Et par beskyttelseshandsker, drageskin eller lignende. 4. En vinterkappe, sort sølvhægter. Vær opmærksom på, at alle elevers udstyr skal påsyes navnemærker. Bøger. Alle elever skal have et eksemplar af hver af følgende titler. Almen indføring i besværgelser, niveau 1, af Minerva Gosfog. Magiens historie af Bathilda Bagshot og Magiens historie af Albert Waffling og det var magiens teori. Og begynder vejledning i forvandling af Emmerich Switch. 1000 magiske urter og svampe af Pedilda Spore. Og magiske drikke og elixirer af Arsenius Jigger. Overnaturlige dyr og deres yndlingssteder af Newt Smatter. Og mørke kræfter, en håndbog i selvforsvar af Quentin Tribble. Andet udstyr. En tryllestav. En kæde. Til standardstørrelse nummer 2. Et sæt kemibærer af glas eller krystal. Et teleskop. Et sæt messing. Vægte. Eleverne må også medbringe en ugle eller en kat eller en tusse. Vi minder forældrene om, at ingen må medbringe egen kost på første år. Kan man købe alt det i London? Undrede Harry så højlydt. Ja, hvis man ved, hvor man skal gå hen, sagde Hagrid. Harry havde aldrig før været i London, selvom Hagrid syntes at kende vejen, var det dog tydeligt, at han ikke var vant til at bruge almindelige transportmidler. Han sad fast i gitre og rækværk, og da de skulle med undergrundsbanen, klagede han højlydt over, at sæderne var for små og toget for langsomt. Hvordan kan moklerne dog klare sig uden magi, udbrød han. Da de trådte ud af det nedslidte elevator, der havde bragt dem fra undergrundsstationen til gadeniveau. De befandt sig nu på en myldrende gade med masser af butikker på begge sider. Hagrid var så enorm, at menneskemylderet delte sig foran ham, som han var Moses, der krydsede det røde hav. Harry sørgede for at holde sig lige bag ham. De passerede boghandlere, musikforretninger, burgerrestauranter og biografer, men ingen steder kunne Harry se en butik, der måske ville kunne sælge en tryllestav. Dette var blot en almindelig gade med en masse almindelige mennesker. Kunne det virkelig være sandt, at der lå bunker af troldmandsguld gemt i sikkerhedsbokse langt under dem? Fandtes der virkelig butikker, der solgte tryllebøger og heksekost? Måske var alt dette bare et stort snydeforestilling, som familien Dursley havde fundet på for at drille ham. Hvis Harry ikke havde været helt sikker på, at Dursley-familien manglede enhver antydning af humoristisk sans, ville han sandelig have tænkt sådan. Og dog føles alting så uvirkeligt. Men Hagrid havde jo forklaret ham, hvordan tingene hang sammen, og Harry stolede instinktivt på ham. Her er det, meddelte Hagrid og standsede. Den utætte kedel. Det er et vidt berømt sted. De stod foran et lille snusket udseende værtshus. Hvis Hagrid ikke var standset op og havde udpeget det, ville Harry slet ikke have lagt mærke til det. Folk hastede forbi, og ingen så meget som kastede et blik derind. Deres øjne gled fra den store boghandel på den ene side og til musikforretningen på den anden. Det var som om, de slet ikke kunne se den utætte kedel. Harry fik i hvert fald en stærk fornemmelse af, at han og Hagrid var de eneste, der så værtshuset. Men før han nåede at spørge om det underlige fænomen, havde Hagrid trukket ham med sig indenfor. Af et vidt berømt sted at være, var her temmelig mørkt og luret. Der sad et par gamle damer
i et hjørne og drak små glas sherry. En af dem røg på en lang pibe. En lille mand i en høj hat talte med bartenderen, som var pilskaldet og lignede en rynket skumfidus. Alt samtalet forstummede, da Harry og Hagrid trådte ind. Alle syntes at kende kæmpen. De vinkede og smilede til ham, og bartenderen rakte et glas frem med ordene. Du skal vel nok have det sædvanlige, Hagrid. Ikke nu, Tom. Jeg er her et ganske andet anliggende, sagde Hagrid, og slog sin store hånd ned på Harrys skulder. Harry gik næsten i knæ. Du godeste, sagde bartenderen og kiggede på Harry. Jamen det er jo... Det kan det da ikke være. Det var nu blevet fuldkommen stille i den lille, de knutætte kedel. Det var som om ingen trak vejret. Nu står verden ikke længere, hviskede den gamle bartender. Harry Potter. En ære. Han strøg frem fra sin plads bag bardisken, skyndte sig hen til Harry og greb hans hånd med tårer i øjnene. Velkommen tilbage, herr Potter. Velkommen tilbage. Harry vidste ikke, hvad han skulle sige. Alle stirrede på ham. Den gamle dame med pipen puslede løs uden at opdage, at gløden var gået ud. Ja, Hagrid strålede som en sol. Så kom der pludselig et liv i dem alle sammen. Stolene skrabede mod gulvet, og folk myldrede frem mod Harry. De greb hans hånd og bød ham hjertelig velkommen. Doris Crockford, det er en stor ære endelig at få lov at hilse på dem, herr Potter. Det gør mig meget stolt, herr Potter. Meget stolt at give dem hånden. Jeg har altid ønsket at møde dem. Jeg er helt forvirret over, at det endelig sker. Mig en glæde, herr Potter. En usigelig glæde. Diggle er navnet. Didalus Diggle. Jeg har da set dig før, udbrød Harry, da Didalus Diggle tabte hatten i al sin ophidselse. Du bukkede en gang for mig, da vi stødte ind i hinanden i supermarkedet. Han husker det, udbrød Didalus Diggle, og så triumferende rundt på de andre. Hørte I det? Han kan huske mig. Harry måtte igen give dem alle hånden, og Doris Crawford var slet ikke til at slippe af med. En bleg ung mand skubbede sig vej frem. Han så meget nervøs ud. Øjnene flakkede i alle retninger. Professor Quirrell, sagde Hagrid. Professor Quirrell er en af dine lærermestere på Hogwarts. Potter, stammede professor Quirrell og greb Harrys hånd. Sikke en fornøjelse at møde dem. Hvilken slags magi underviser de i, professor Quirrell? Selvforsvar mod mørkets magter, fremstammede professor Quirrell. Det virkede næsten, som om han ikke turde tænke på det. I ikke, fordi jeg tror, at du får brug for det her, Potter. Han lå nervøst. Nu skal du vel til at købe udstyr for skolen, går jeg ud fra. Jeg skal selv have købt en bog om vampyrer i dag. Han så skrækslagende ud ved tanken. Men de andre lod ikke professor Quirrell tale længere med Harry. Det tog næsten hele 10 minutter at slippe bort fra dem alle. Endelig lykkedes det Hagrid at skaffe sig opmærksomheden i al forvirringen. Vi må se at komme videre. Der er en masse, vi skal have købt. Kom, Harry. Doris Crockford gav Harry hånden en sidste gang, og Hagrid ledte ham videre gennem værtshuset og ud i en lille lukket baggård. Her var intet andet at se end nogle affaldskontainere og en smule ukrudt langs asfaltkanterne. Hagrid smilede bredt til Harry. Jo, jeg sagde det jo, gjorde jeg ikke. Du er berømt, Harry. Selv professor Quirrell var benovet over at se dig. Ja, han er ganske vist benovet det meste af tiden, men denne gang var han endnu mere benovet, end han plejer at være. Ryster og strammer,
Ryster og stammer han altid sådan? Åh, ja, stakkels mand. Men han er en skarp begavelse. Det var der ikke noget i vejen med ham dengang. Dengang han tog sig af teorien, men så tog han fri et år for at skaffe sig praktisk erfaring. Man siger, at han stødte ind i nogle vampyrer fra den sorte skov. Og så var der også noget frygteligt rod med en gammel troldkælling. Han blev aldrig det samme, efter han kom hjem igen. Han er bange for eleverne og bange for sit eget fag. Nå, hvor er det nu, min paraply er? Vampyr? Onde troldkællinger? Harry kunne næsten ikke rumme det i sit hoved. Hagrid lagde ikke mærke til det, for han var travlt optaget af at tælle mursten over affaldskontaineren. Tre op, to hen, mumlede han. Så træd lidt tilbage, Harry. Han slog tre gange på muren med paraplyspidsen. De berørte mursten begyndte at ryste og vride sig. Nu kom et lille hul til syne. Det blev større og større, og et par sekunder efter stod de foran en mægtig portal, hvor selv Hagrid skulle kunne gå igennem, uden at skulle dukke sig. På den anden side af portalen løb en vej belagt med brosten. Den snodede sig til sydlandet afsted i det uendelige. Man kunne ikke se, hvor den endte. Velkommen, sagde Hagrid, til Diagonalstræde. Han grinede af Harrys forbløffelse og puffede ham med sig gennem porten. Harry så sig hurtigt tilbage over skulderen, og portalen var allerede forsvundet, og der var kun den skræmmende, uigennemtrængelige mur tilbage. Solens stråle glimtede lystigt i en mængde kobberkedler uden for den nærmeste butik. Kedler alle størrelser. Kobber, messing, sølv, tin. Selvkogende, sammenklappelige. Skiltet, der hang over butikken, talte sit tydelige sprog om varelageret. Ja, sådan en skal du absolut have, sagde Hagrid. Men først skal vi have fat i dine penge. Harry ville ønske, at han havde mindst 8 par øjne. Han vendte og drejede hovedet i alle retninger for at se godt og grundigt på det hele. Butikkerne, alle varerne, der var opstillet udenfor, folk, der gik omkring for at gøre indkøb. En kraftig dame uden for apoteket rystede på hovedet, inden de passerede og sagde, drageelever, 17 sejl for 1 pund. Du må være vanvittig. Et lavmælt kor af blød tuden lød inden fra en mørk butik med et skilt, der fortalte så meget som Eulops ulevarehus. Hornugler, kirkeugler, sneugler, slørugler. Adskillige drenge på Harrys alder stod med næsen presset mod et vindue med en udstilling af kuste. Se, hørte Harry en af dem sige. Det er Nimbus 2000. Den hurtigste, der hidtil er lavet. Der var butikker, som solgte kapper, butikker, som solgte teleskoper og mærkelige sølvinstrumenter. Hvis lige Harry aldrig før havde set. Vinduer med udstillede pakker af flagermuselever og åleøjne. Stakke af tryllebøger, fjerpenne, pergamentruller og små flasker til trylledrikke og måneglobusser. Her har vi så Grindskot-banken, sagde Hagrid. De var nået frem til en snehvid marmorbygning, der tårnede sig over alle de små butikker. Ved siden af den polerede bronzedør stod en vagt uniformeret i gult og grønt. Det er en nisse, sagde Hagrid lavmælt, i det de gik op mod ham af den hvide stentrappe. Nissen var omkring et hoved kortere end Harry. Han havde et mørkløden, klogt ansigt og et spidst skæg. Harry lagde mærke til, at han havde usædvanligt lange hænder og fødder. Han bukkede lidt i det, de trådte indenfor. I den lille forhal blev de mødt af endnu en dør. Denne gang var den lavet af finpudset sølv. Der var en inskription. Fremmed, tag dig i agt, for manden har en sælsom magt.
De, der nyder, før de yder, betaler for de slette dyder. Søger du efter andres penge, i hver en afkrog og hver en længe, tyv, tag dig i agt, vi beder. Du finder mere end skatten der. Som jeg sagde, man skal være vanvittig, før man forsøger at stjæle noget her, bemærkede Hagrid. Et par nissevagter åbnede høfligt celledøren og viste dem ind i den store marmorsal. Hundredvis af nisser var travlt beskæftiget bag skrankerne. De skrev og skriblede på lange lister, vejede mønter på messingvægte og undersøgte ædelstene i mikroskoper. Der var så mange døre, at Harry opgav at tælle dem, og adskillige nisser var fuldt beskæftiget med at dirigere de myldrende kunder både ind og ud. Og Hagrid og Harry satte kurs mod kassen. Godmorgen, sagde Hagrid til den ledige kassenisse. Vi er kommet for at hente nogle penge fra Harry Potters bankboks. Har de nøglen her? Ja. Jeg har den her et sted, sagde Hagrid og begyndte at tømme sine lommer ud på disken. Han kom til at drysse nogle hengemte hundekiks ud over nissens regnskabsbog, og nissen rynkede på næsen. Harry kiggede over på skranken ved siden af og så en nisse veje en bunke rubiner af, så store som glødende kulstykker. Her er den, sagde Hagrid endelig og fremviste en gylden nøgle. Nissen kiggede nøje på den. Det lader til at være i orden. Og jeg har også et brev fra professor Dumbledore, tilføjet Hagrid. Og vigtigt, og skød brystkassen frem. Det er, om du ved, hvem i boksen nummer 713. Nissen læste omhyggeligt brevet. Javel, sagde han, og gav brevet tilbage til Hagrid. Jeg skal sørge for, at der kommer nogen, og viser jer vejen med til begge bokse. Griphug! Griphug, endnu en nisse, kom og stillede sig afventende foran den. Da Hagrid endelig havde fået alle hundekiksene tilbage i sin lomme, fulgte han og Harry efter Griphug. Eller Hug. De gik over til en af de mange døre, der ledte bort fra ekspeditionshallen. Hvad er det, du ved, hvem i boks nummer 713, spurgte Harry. Det kan jeg ikke sådan sige, sagde Hagrid svævende. Det er en dyb hemmelighed. En Hogwarts-affære. Dumbledore stoler på mig. Mit job afhænger af min diskretion. Griphug holdt døren for dem. Harry havde forventet at se flere overdådige marmorhalle og blev meget forbavset, da de trådte ud i en smal gang, udhugget i sten. Brændende fakler var fastgjort til væggene med jævne mellemrum. Det gik stejlt nedad, og der var små skinner i gulvet. Griphug fløjtede, og en lille vogn kom rullende af sporene mod dem. De steg ind, og Hagrid med noget besvær, og kørte afsted. I begyndelsen bumlede de blot gennem en labyrint af utallige, snoede passager. Harry forsøgte at indprinte sig vejen. Venstre, højre, højre, venstre, midtergang, højre, venstre. Men det var helt umuligt i længden. Den rumlende vogn syntes selv at kende vejen, for Griphug styrede den ikke. Harrys øjne løb i vand på grund af den kolde luft, der susede imod den, men han holdt dem alligevel vidt åbne. På et tidspunkt syntes han, at han så et ildpus for enden af en gang og vendte sig hurtigt for at se, om der skulle være en drage. Men han nåede det ikke. De strøg stødt ned efter, og på et tidspunkt passerede de en underjordisk sø i en drypstenshule, hvor kæmpemæssige stataglitter og stalagmitter hang fra loftet og voksede fra bunden. Det er sådan nogle forskellige slags kalkagtige ting og mineraler. Jeg har aldrig kunne finde ud af, råbte Harry til Hagrid, hvad forskellen er på dem. Ja, stalagmitterne er med M, sagde Hagrid, og mere kan jeg ikke sige om den sag lige nu. Jeg tror, jeg er ved at blive køresyg. Han så
også temmelig grøn ud i ansigtet, da vognen endelig standsede ved siden af en lille dør. Hagrid steg ud og måtte læne sig mod væggen et øjeblik, hvor hans knæ rystede under ham. Griphug låste den lille dør op. En masse grøn røg kom bølgende ud, og da den havde spredt sig, kunne Harry ikke holde et benovet gisp tilbage. I sikkerhedsboksen lå der stakke af guldmønter. Ja, der var guldmønter. Sikkerhedsboksen lå der. I den lå der stakke af guldmønter, stabler af sølvmønter og bunker af kobbermønter. Det var dem, der hed Knut. Det er alt sammen dit, sagde Hagrid. Alt sammen Harrys? Det var utroligt. Familien Dursley havde øjensynligt ikke vidst noget om det. Ellers så ville de have taget det fra ham hurtigere, end han kunne nå at tælle til tre. Og ofte havde de ikke klaget over, hvor dyrt det var at have Harry på kost. Og hele tiden havde den lille formue ligget her og ventet på ham, dybt under Londons myldrende gader. Hagrid hjalp Harry med at skovle nogle af mønterne ned i en taske. Guldmønterne er galioner, forklarede han. Der går 17 sølvsejl på en galion, og 29 knut på en sølvsejl. Det er jo let nok. Så, nu har du vist nok til det første semester. Vi må hellere lade resten ligge sikkert forvaret hernede. Han vendte sig meget mod Griphug. Det var nissen. Så skal vi til boks 713, og er det muligt at køre lidt langsommere denne gang? Vognene kan kun køre med én hastighed, svarede Griphug. De kørte dybere ned, og farten tog til. Luften blev koldere og koldere, og i det de susede rundt i skarpe sving og stejle kurve. Vognen raslede hen over en underjordisk kløft, og Harry lænede sig ud for at se, hvad der gemte sig nede på det mørke bund. Hagrid stønnede fortvivlet, greb ham i nakken og trak ham ublidt tilbage. Boks nummer 713 havde intet nøglehul. Træd tilbage, sagde Griphug med en betydningsfuld mine. Han strøg forsigtigt over døren med sin lange finger, og døren smeltede simpelthen bort. Hvis enhver anden end en Grindskotbanks nisse forsøgte det her, ville de blive suget direkte ind gennem døren. De ville ikke kunne komme ud, for vagterne opdagede dem derinde, sagde Griphug. Hvor ofte kontrollerer I, om der er nogen inde i boksen? Spurgte Harry. Åh, omkring hver tiende år, svarede Griphug med et temmelig ondskabsfuldt grin. Det må være noget helt ekstraordinært gemt i den topsikrede boks, mente Harry, og stak ivrig hovedet frem i forventning om at se de vidunderlige juveler eller andre ufattelige rigdomme. Men ved første øjekast synes boksen at være helt tom. Så lagde han mærke til en lille, nusset pakke i brun papir. Den lå på gulvet, og Hagrid samlede den op og stoppede den ned i en af sine inderlommer. Harry var ved at gå til af nysgerrighed, men kunne mærke, at han hellere måtte lade være med at plage. Kom så, hop så bare op i den en falske vogn, og du må hellere lade være med at sige noget til mig på vejen tilbage. Det er bedst, jeg holder min mund helt lukket, sagde Hagrid. En vild vogntur senere stod de og nisserne med øjnene ud med, ja, ud med øjne ude foran Grindskot. Harry vidste slet ikke, hvilke ben han skulle stå på nu, hvor han havde en hel taske fuld af penge. Hvilken butik skulle han først besøge? Selv om han ikke kendte den nøjagtige værdi af de fremmede mønter, var han dog klar over, at han stod med flere penge mellem hænderne, end han havde set i hele sit liv. Langt flere, end Dudley nogensinde havde fået lommepenge. Vi må hellere starte med din skoleuniform, sagde Hagrid, og nikkede hen mod Madame Malkins kapper til enhver lejlighed. Hør Harry,
Gør det noget, hvis jeg lige smutter over og får mig en lille en i den utætte kedel? Jeg hader at køre med de der grinskot-vogne, og bliver nødt til at få noget at styrke mig på. Han så en smule køresø ud, så Harry gik alene ind i Madame Malkins butik med sommerfugle i maven. Madame Malkin var en lavstammet, smilende heks, klædt i lilla. Hogwarts, ikke også min ven, sagde hun med det samme, da Harry trådte ind. Han nåede end ikke at åbne munden selv. Vi har det hele her. Jeg har faktisk lige en anden ung mand inden for at prøve uniform. Ude i bagbutikken stod en dreng med et blegt, meget markeret ansigt på en skammel, mens en anden heks var ved at lægge hans lange sorte kappe op med knappenål. Madame Malkin placerede Harry på en skammel ved siden af og begyndte at tage mål for at finde den rette længde. Hej, sagde drengen. Skal du også på Hogwarts? Ja, sagde Harry. Min far er inde ved siden af for at købe mine bøger, og min mor er længere op ad gaden for at finde en god tryllestav, sagde drengen. Han havde en drevende, overlegen stemme, og bagefter tror jeg, at jeg vil slæbe dem hen for at se på racerkoste. Jeg kan overhovedet ikke forstå, hvorfor man ikke må medbringe sin egen kost på første år. Jeg skal nu nok få presset min far til at købe mig en, og så skal jeg nok få den smuglet med mig ind på en eller anden måde. Han mindede uhyggelig grad om Dudley. Har du din egen kost? Fortsatte drengen. Nej, sagde Harry. Spiller du overhovedet Quidditch? Nej, sagde Harry og spekulerede på, hvad i alverden Quidditch dog kunne være. Det gør jeg altså. Far siger, at det vil være en forbrydelse, hvis jeg ikke blev udvalgt til at spille for mit kollegium. Ved du, hvilket kollegium du skal bo på? Nej, sagde Harry endnu en gang, og begyndte at føle sig meget dum. Tja, det er der jo ikke rigtig nogen, der ved, før de kommer til skolen. Men jeg ved altså, at jeg skal være på Slytherin. Det er min familie, der har min familie altid boet. Forestil dig at skulle bo på Hufflepuff. Jeg tror simpelthen, jeg forlader skolen igen med det samme. Eller hvad mener du? Sagde Harry, og ønskede, at han havde noget mere interessant at bidrage med til samtalen. Hold da op, se lige den fyr, sagde drengen pludselig, og nikkede over mod butikkens store frontrude. Hagrid stod udenfor og grinede ind til Harry, mens han pegede på to store isfejfler som tegn på, at han ikke kunne komme ind. Det er Hagrid, sagde Harry, der endelig kunne fortælle drengen noget, som han ikke vidste. Han arbejder på Hogwarts. Åh, sagde drengen. Ham har jeg hørt om. Han er sådan en slags tjener, ikke? Han er nøglebærer, sagde Harry, der brød sig mindre og mindre om drengen for hver sekund, der gik. Ja, præcis. Jeg har også hørt, at han er sådan lidt primitiv. Bor vi snak i en hytte på skolens område, og når han bliver fuld, og det gør han jævnligt, prøver han altid at udøve noget magi. Det ender som regel med, at han kommer til at sætte ild til sin egen seng. Jeg synes altså, han alle tider, sagde Harry Cole. Gør du, sagde drengen hunligt. Hvorfor er han med dig? Hvor er dine forældre? De er døde, sagde Harry Cole forhovedet. Han vil ikke uddybe emnet for drengen. Åh, det er jeg ked af, sagde den anden, uden at lyde alt for brødbetynget. Men, var de da nogen af vore? Var de? Min mor var heks, og min far var troldmand, hvis det er det, du vil mene. Jeg synes virkelig ikke, at man bør lukke nogen af de andre ind. Eller hvad mener du? De er ikke ligesom os. De er aldrig blevet opdraget til vores standard. Nogle af dem har end ikke hørt om Hogwarts, før de får brevet derfra. Er det ikke langt ude? Jeg synes, man skulle holde sig de gamle troldmandsslægter. Hvad hedder du egentlig til efternavn? Men før Harry nåede at svare, brød Madame Malkin ind. Så er du færdig, min ven. Og Harry sprang lettet ned fra sin skammel. Nu havde han en undskyldning for at slippe væk fra den ulidelige dreng. Nå, men vi ses jo nok på Hogwarts, drevede drengen. Harry var en smule formelt, da han kom ud og fik den is, som Hagrid havde købt til ham. Chokolade, hindbær og med nydedrys. Hvad er der i vejen, spurgte Hagrid.
Ikke noget, løj Harry. De standsede for at købe pergament og fjerpinde. Harry lyste helt op, da han fandt en flaske med blæk, der ændrede farve. Efter hånden, som man skrev med den. Da de forlod butikken, sagde han, Hagrid, hvad er Quidditch? Du skilleret, skarpe! Jeg glemmer jo hele tiden, hvor lidt du ved. Tænk, at du ikke kender Quidditch. Lad nu være med at få mig til at føle mig dummere, end jeg gør i forvejen, sagde Harry. Og fortalte om den blege dreng hos Madame Malkins. Og så sagde han, at børn fra moglerfamilie ikke burde blive lukket ind. Du er i hvert fald ikke nogen mogler. Hvis bare han havde vidst, hvem du i virkeligheden var. Tænk på, at han er vokset op med historier om dig. Og hvis han altså kommer fra en rigtig troldmandsfamilie, ja, du er jo selv reaktionen hos dem. Du så selv her reaktionen hos dem, der sad inde i et nutætte kedel. Nå, men han ved i hvert fald ikke, hvad han taler om. Nogle af de bedste magikere, jeg nogensinde har set, kom fra en moglerslægt. Se bare på din mor, og tænk på, hvilken søster hun var belemret med. Men hvad er Quidditch? Det er vores sport, troldmandssport. Det er lige så stort som for eksempel fodbold i moglerverden. Alle følger med i Quidditch. Der bliver spillet oppe i luften på kosteskafter. Der er 4 bolde, men det er lidt svært at forklare reglerne. Og hvad er Slytherin og Hufflepuff? Det er 2 af skolens kollegier. Der, hvor eleverne bor. Vi har 4 af dem. Alle siger, at Hufflepuff er for nørderne og de langsomme. Men jeg tør ved på, at jeg skal være på Hufflepuff, sagde Harry dystert. Hufflepuff er langt at foretrække frem for Slytherin, sagde Hagrid med en dommedagsryst. Alle de troldmænd, der gik over til mørkets side, har boet på Slytherin. Du ved, hvem var en af dem. Du ved, hvem har altså også gået på Hogwarts? For mange, mange år siden, svarede Hagrid. De købte Harrys skolebøger i en butik, der hed Flores og Blots, hvor reolerne nåede til loftet, buene af læderindbundne bøger, så store som fortovsfliser, og silkeindbundne bøger så små som frimærker. Der var bøger fulde af de mærkværdigste symboler, og endda bøger med helt tomme sider. Dem ville Dudley aldrig læse noget som helst af. Hagrid måtte nærmest trække Harry væk fra forbandelser og modsværgelser, forhekse dine venner og bombardere dine fjender med de sidste nye hævnagter. Hårtab, gelé i knæene, tungebidning og meget, meget mere. Af professor Vindictus Veridan. Jeg vil bare finde en god forbandelse til Dudley. Jeg siger ikke, at det er en dårlig idé, men du skulle altså ikke bruge magi i moglerverdenen. Undtagen i ganske særlige tilfælde, sagde Hagrid. Og under alle omstændigheder vil du ikke kunne finde ud af de der forbandelser, før du har gået i skole. Der skal meget læsning til, før du når op på det niveau. Hagrid vil ikke lade Harry købe en flot guldkedel. Der står tin på din liste. Men de fik fat i en udmærket vægt til at veje tryllemikstur på. De fik også et teleskop af messing. Derefter besøgte de apoteket. Det var sådan et fascinerende sted, at det ikke gjorde noget, at det lugtede ganske forfærdeligt. Som en blanding af rådne æg og rådne kål. Der stod hele tynder af slimet substans på gulvet. Der var krukker med urter, tørrede rødder og farvede pulver på væggehylderne, og overalt i loftet hang der bunder af fjer, hugtænder og klør trukket på snor. Mens Hagrid spurgte manden bag disken, om han kunne levere en samling grundsubstanser til Harry, gik Harry selv i gang med at undersøge de forsølvede enhjørningehorn.
Oj, forsølvet enhjørninghorn, til 21 galioner, og ikke at forglemme de små bitte glitrende billeøjne. 5 knut for en skefuld. Uden for apoteket rådførte Hagrid sig igen med Harrys liste. Så mangler vi bare din tryllestav. Åh ja, jeg mangler også at købe dig en fødselsdagsgave. Harry kunne mærke, at han rødmede. Du behøver da ikke. Det ved jeg godt, jeg ikke behøver, men hør nu her. Jeg vil gerne forære dig et dyr, for det bør du absolut have. Men det bliver altså ikke en tusse. Tusse er gået af mode for flere år siden, og de andre vil også gøre grin med dig. Og jeg kan heller ikke lide katte. De får mig til at nyse. Jeg tror, jeg vil give dig en ugle. Alle børn vil have ugler i øjeblikket. Ugler er meget nyttige. De bringer din post ud og alt muligt. 20 minutter senere forlod de Ølops uglecenter. Det havde været dunkelt og fuld af både baskende lyde og glitren fra juvelklare øjne. Harry bar nu på et stort bur med en smuk sneugle. Fuglen sov fast med hovedet under sin vinge. Det var en hund. Han kunne ikke lade være med at stamme, da han takkede Hagrid. Han syntes selv, at han lød ligesom professor Quirrell. Det var så lidt, sagde Hagrid genert. Jeg har på fornemmelsen, at du ikke har fået så mange gaver fra Dudley-familien. Dursley-familien. Nå, nu skal vi nå til Ollivanders. Det eneste rigtige sted at købe en tryllestav. Ollivanders har de allerbedste. En tryllestav. Det var, hvad Harry virkelig havde glædet sig til. Denne sidste butik var meget lille og meget faldefærdig. Med falmede guldbogstaver over døren stod der Ollivanders, leverandør af fine tryllestave siden 382 FVT. Der var udstillet en eneste tryllestav i den støvede vindue, og den var placeret fint på noget purpur farvet. En ringende klokke lød et sted bagud i butikken, i det de trådte indenfor. Det var en virkelig trang butik. Den var helt tom, med undtagelse af en spinkel vakkenbårende stol, der var skubbet op mod væggen. Harry satte sig ned for at vente. Han havde en sær fornemmelse af at være her. Omtrent som om han var trådt ind i et meget strengt og regelbundet bibliotek. Han slugte sine mange spørgsmål og kiggede sig i stedet omkring. Nu så han, at der over ved den anden væg var stablet en masse smalle æsker nydeligt oven på hinanden. Stablerne nåede helt til loftet, og der måtte være tusindvis af æsker. Han følte en mærkelig kilde i nakkehårene. Stilheden og selv støvet derinde virkede som om, det var ladet med en hemmelig magi. God eftermiddag, sagde en blød stemme. Harry sprang op, og det gav også et sæt i Hagrid, for det kom som en mærkelig knasende lyd fra ham. En gammel mand stod foran dem. Han stod store, blege øjne skinnede, som måner gennem butikslokalets dunkelhed. God dag, sagde Harry kejtet. Jo, ja, ja, jeg mente nok, jeg vil se dig hos mig, Harry Potter, sagde manden konstaterende og fortsatte i samme tone. Du har din mors øjne. Det føles som det var i går, at hun trådte ind for at købe sin første tryllestav. 10¼ tomme lang. Fremstillet af bøjeligt piletræ. En god stav til tryllearbejde. Herr Ollivander trådte nærmere hen til Harry, der ønskede, at manden ville blinke med øjnene. Hans sølvfarvede øjne virkede en smule uhyggelige, synes han. Din far derimod foretrak en mahognisk stav. 11 tommer. Smidig. En smule mere kraftfuld og velegnet til forvandlinger. Når jeg siger, hvad dine forældre foretrak, så må jeg hellere forklare dig, der i virkeligheden er tryllestaven selv, der vælger sin troldmand eller heks.
Herr Ollivander var nu kommet så tæt på Harry, at de nærmest stod næse til næse. Harry kunne se sit spejlbillede i de store, slørede øjne. Og det er så, hvor Ollivanders rørte arret i Harrys pande med sin lange, hvide finger. Jeg må med skam melde, at det var mig, der solgte tryllestaven, der forudsagede det, sagde han lavmælt. 13,5 tomme. Uha, virkelig en kraftfuld stav. Et meget, meget stærkt redskab. Og i de forkerte hænder. Tja, hvis jeg havde vidst, hvad den tryllestav skulle blive årsag til, så... Han rystede på hovedet og fik så Harry til Harrys store lettelse øje på Hagrid. Rubius! Rubius Hagrid! Hvor dejligt at se dig igen. E3, 16 tommer og meget bøjelig. Ikke sandt? Netop her. Det er ganske rigtigt. En god stav var det. Men jeg hører, at de knækkede den midt over, da du blev smidt ud. Ikke sandt? Sagde herr Ollivander og lød pludselig temmelig streng. Ja, det gjorde de, ja, sagde Hagrid og skrabede med fødderne i gulvet. Men jeg har stadigvæk de to stykker, tilføjede han håbefuldt. Men du våger ikke at bruge dem, vel? Sagde herr Ollivander skabt. Nej da, her, sagde Hagrid hastigt. Harry lagde mærke til, at han tog et meget fast tag i sin paraply i det, han sagde det. Sagde herr Ollivander og sendte Hagrid et gennemborende blik, før han igen vendte sig mod Harry. Nå, herr Potter, lad mig nu se. Han trak et langt målebånd med sølvmarkeringer op af lommen. Hvilken arm er din tryllearm? Åh, tja, jeg er højrehåndet, sagde Harry. Stræk din arm ud, sådan. Han målte Harry fra skulder til finger, fra håndled til albue, fra skulder til gulv, fra knæ til armhule og rundt om hovedet, i det han tog målene. Og så sagde han, hver olivanderstav har en kerne af virksom magisk substans her på dig. Vi bruger enhjørningehår, drageskæl, kimorahorn. Ikke to olivanderstave er ens. Ligesom der ikke findes to identiske enhjørninger, kimærer eller drager. Og det er indlysende, at man ikke kan få bedre resultater, end med en stav af anden fabrikat end Ollivanders. Det gik pludselig op for Harry, at målebåndet, der i øjeblikket målte afstanden mellem hans næsebor, bevægede sig helt af sig selv. Herr Ollivander havde travlt med at rode rundt mellem stablerne af æskerne. Det er nok, sagde han så, hvorefter målebåndet rullede sig sammen på gulvet. Nå, herr Potter. Prøv denne her. Bøgetræ og drageskæl. 9 tommer. Rar og fleksibel at arbejde med. Prøv at svinge den en gang. Harry tog tryllestaven, og han følte sig en smule dum. Lod den slå et par slag i luften, men Ollivander snuppede den fra ham med det samme. Ahorn og enhjørning. 7 tommer. Temmelig snærpet. Prøv. Harry prøvede, men knap havde han hævet staven, før også den blev snappet fra ham af Ollivander. Nej, nej. Her i den holdt og kimorahorn. 8,5 tommer. Elastisk. Prøv den. Kom så. Harry prøvede og prøvede, og han anede ikke, hvad det var herr Ollivander egentlig forventede af ham. Bunken af afprøvet og forkastet tryllestave voksede sig større og større på det vaklevorne stol. Men herr Ollivander vedblev utrættelig at finde nye stave frem fra æskerne. Jo flere han måtte hente, jo gladere synes han at blive. Vanskelig kunde, hva'? Men bare rolig, vi skal nok finde den perfekte stav et eller andet sted blandt mine produkter. Jeg kan nok vide. Ja, hvorfor ikke? Usædvanlig kombination. Kristorn og kimorhorn. 11 tommer, udsøgt og fint følende. Harry tog staven. Han mærkede en varme sprede sig i fingrene,
hævede staven over sit hoved og lod den suse ned gennem den støvede luft. Røde og gyldne gnister spredte sig som festfyrværkeri fra stavens spids. Gnisterne dansede som små ildkugler overalt omkring den. Hagrids jublede og klappede, mens herr Ollivander råbte, bravo, ja, sådan bør det være flot. Det må jeg nok sige, hvor mærkværdigt, hvor fantastisk og anderledes mærkværdigt. Undskyld, sagde Harry, men hvad er det, som er så mærkværdigt? Herr Ollivander så på Harry med sit gennemboende blege blik. Jeg husker hver eneste tryllestav, jeg nogensinde har solgt her på dig. Hver evig eneste stav. Det forholder sig sådan, at det kimærehorn, som findes i din stav, var et dobbelthorn. Det var altså nok til at lave to stave. Det virkelig mærkværdige er, og skulle vise sig, er, at du udset til netop denne stav, fordi din broders stav, ja, dens broder, gav dig det der ar, du har i panden. Harry sank en klump. Ja, 13,5 tomme var den anden stav. Takstræ og halvdelen af kimorhårene. Hvor tingene dog ændrer sig på mærkværdige måder. Det er tryllestaven, der vælger sin troldmand. Husk du det nok? Husk det nu. Jeg har på fornemmelsen, at vi kan forvente os store bedrifter fra din side her, Potter. Ret skal være ret. Han, som ikke må benævnes, udførte også store bedrifter. Forfærdelige bedrifter, ganske vist, men storslået. Harry skælvede. Han var ikke helt sikker på, at han rigtig brød sig om herr Ollivander. Han betalte 7 galioner for sin tryllestav, og herr Ollivander bukkede høfligt for dem, da de forlod butikken. Den sene eftermiddagsstol stod lav på himlen, da Harry og Hagrid fandt vejen frem til Diagonalstrædet og videre ud gennem portalen i muren. Da de trådte ind i den utætte kedel, var der helt mennesketomt. Harry sagde ikke et ord, da de gik videre ud på gaden. Han lagde end ikke mærke til, hvordan folk stirrede og måbede, da de satte sig ind i toget med alle deres mærkelige formede pakker og den sovende ugle i Harrys skød. Da de nåede Paddington station, steg de af og kørte med elevatoren op til gadeniveau. Harry lagde først mærke til sine omgivelser, da Hagrid gav ham et klap på skulderen. Vi har lige tid til en bid brød, før de to kører, sagde han. Han købte en burger til sig selv og Harry, og de satte sig ned i cafeteriets plastiksæder for at spise. Nu hvor Harry igen var vågnet op til dåd, syntes han, at verden så helt anderledes ud, end at den havde gjort dagen i forvejen, men han var stadig i dybe tanker. Er der noget i vejen, Harry? Du er en smule stille, sagde Hagrid. Harry var ikke helt sikker på, at han kunne forklare det, men han havde netop haft den bedste fødselsdag i hele sit liv, og alligevel. Han gumlede på sin burger, mens han prøvede at finde ordene. Alle synes, jeg er noget særligt, begyndte han endelig. Alle de folk i den utætte kedel. Professor Quirrell, herr Ollivander. Men jeg ved ikke noget som helst om magi. Hvordan kan de dog forvente store bedrifter af mig? Jeg ved ikke, hvad der skete, den nat, da mine forældre døde. Hagrid lænede sig ind over bordet mod Harry. Bag det vilde skæg og de buskede øjenbryn sås et meget venligt smil. Du skal ikke bekymre dig, Harry. Du vil hurtigt tage ved lære. På Hogwarts starter alle elever fra begyndelsen, og du skal nok klare dig. Bare vær dig selv. Jeg ved godt, det lyder dumt. Du har altid været noget for dig selv. Og det er altid svært. Men du skal nok komme til at trives på Hogwarts. Det gjorde jeg, og det gør jeg faktisk stadigvæk. Hagrid hjalp Harry på toget. Det skulle køre ham tilbage til Ligustervænget, og lige før det kørte, rakte han en konvolut frem. Din billet til Hogwarts, sagde han. Den 1. september. King's Cross. Det hele står på billetten, og hvis du får det mindste problemer med familien Dursley, skal du bare sende mig et brev med din ugle. Hun skal nok finde mig.
Vi ses snart, Harry. Toget kørte fra stationen. Harry ville se efter Hagrid og rejse sig fra sædet for at presse næsen mod ruden. Men Hagrid var allerede borte.